Hej og velkommen tilbage til min kanal. Louise Lund Olsen, det er mig. Og i dag vil jeg lave en længe lovet Q&A. Så nu tager vi dem bare fra en ende af. Der er en, der skriver her, hvor mange planter bor hjemme hos dig? Jamen lad os lige tælle dem. Godt, så første spørgsmål, hvor mange planter bor hjemme ved dig, er altså 25, altså hvad jeg fik talt dem til. Det næste spørgsmål er, hvad skriver du på lige nu? Og lige nu har jeg faktisk afleveret et manuskript til et forlag, som jeg samarbejder med lige nu. Jeg ved ikke, om det bliver til en kontrakt, eller hvad det bliver til, men jeg ved i hvert fald, at jeg har sendt den ind til det her forlag 3 gange. Jeg sendte den 1 gang til vurdering, og så har jeg haft den sendt til, så har jeg redigeret den og sendt den ind igen 2 gange. Og lige nu er den altså på redaktøren, og jeg er sådan rimelig spændt på, hvad det kan blive til. Hvis du vil vide mere omkring den her proces, så deler jeg lidt mere dybdegående omkring det inde på Patreon, hvor du kan følge med. Så det, jeg skriver på lige nu, for at svare på spørgsmålet, det er altså den her serie, som er til piger omkring de der 9-12 år. Og den her... Og hver bog handler ligesom om en ny karakter i den her serie. Man behøver ikke at læse serien sådan i rækkefølge. Man kan ligesom læse dem uafhængigt af hinanden. Så det er det, jeg sidder og skriver på lige nu, mens jeg venter på at få min bog tilbage fra redaktøren. Det her det er en, der kender mig privat også. Hvilke følelser gik igennem din krop, da du i sin tid blev nummer 2 i postorkesterkonkurrencen? Så til de jer, der ikke ved det, så spiller jeg faktisk saxofon. Det har jeg gjort siden jeg var 12 år gammel, og der var på et tidspunkt, hvor at jeg var med i Aarhus Postorkester, hvor at der var sådan en konkurrence. Jeg tror faktisk, det var Danmarksmesterskaber i harmoniorkester, og der var jeg så med i første division. Der var også en anden division, hvor der var rigtig mange orkestre med. Vi får så andenpladsen i første division, og det lyder jo egentlig mega sejt, men der var 2 i første division. Så vi fik sådan sidstepladsen. Men jeg var mega stolt og glad, fordi der var en pokal, og jeg har aldrig prøvet at vinde noget før, sådan med medaljer og pokaler, så det var jeg bare mega stolt og glad over. Så det var altså ret nice. Resten af orkestret var ikke så begejstret. Så kommer der et lidt alvorligt spørgsmål. Er du organdonor? Jeg ved, der er rigtig mange delte meninger omkring det her, og jeg ved også, at der er mange, der har tanker omkring, hvorvidt man skal modtage organer eller ej, hvis man selv er organdonor. Jeg er faktisk ikke registreret organdonor, og har for nuværende ikke lyst til at være det. Det kan godt være, at jeg ændrer mening på et tidspunkt, men jeg så på et tidspunkt en dokumentar med en pige, som blev erklæret hjernedød, og der blev slukket for ilten, og hun vågner så i løbet af natten, og faktisk bliver hjerneskadet af det. Fordi at man gerne vil have hendes organer. Og det har bare sat nogle ret dybe spor i mig, som gør, at jeg har været utrolig bange for at skulle være organdonor. Så det er mit svar på det. Men i stedet for, så vælger jeg at være bloddonor og plasmadonor.
fordi det er noget, jeg kan gøre, mens jeg selv er 100% bevidst, og det har jeg det bare meget bedre med, så det er nok derfor, at jeg faktisk ikke er organdonor. Det er fordi, at jeg kan ikke lide, at der bliver taget beslutninger omkring min krop, når jeg ikke selv er ved bevidsthed. Og jeg ved godt, at jeg kan jo tage beslutningerne nu, og det er også det, jeg har gjort. Så det kan godt være, at det ændrer sig på et tidspunkt, men lige pt. Der er jeg altså ikke registreret som organdonor. Og så er der en, der skriver på den mest venlige og nysgerrige måde, hvordan kan du rejse så meget? Og jeg tror, at det her spørgsmål drejer sig om, at jeg sidste år var både på sommerhustur med nogle veninder her i Danmark. Så var jeg også på et lille roadtrip i Tyskland. Jeg var også på sommerhustur med håbefulde unge forfattere i sommerferien. Og så var jeg faktisk også i England med min mor. Og sandheden er, at det har jeg heller ikke råd til at gøre hvert år. Det her det var sådan lidt unikt. Jeg havde fået rigtig mange penge tilbage i skat, fordi jeg havde et højt fradrag i forhold til kørsel. Og der valgte jeg at bruge dem alle sammen på at rejse sidste år. Det gør så også, at jeg ikke rigtig havde nogen penge i slutningen af året, og faktisk betaler lidt for det nu. Så jeg kan ikke anbefale, at man bruger hele sin opsparing på at rejse. Men jeg vil selvfølgelig heller ikke være de her oplevelser foruden. Og det skal også lige siges, at jeg var en del gange i København sidste år. Både i forbindelse med Bogforum, men også i forbindelse med en masse kurser, som jeg havde købt til eller fra Manuskriptskolen. De havde sådan en masse små kurser, som weekendkurser. Der tror jeg var på 4 eller 5 af dem. Men jeg vil så også sige, at måden jeg ligesom får råd til de her ting, er jo også, at jeg går meget i genbrug. Jeg prøver ligesom at passe på med at spise mad ude. Og prøver generelt sådan at holde mit forbrug nede. Altså det er meget sådan, jeg køber aldrig nyt tøj eller sko. Ja, så på den måde. Og så lever jeg også, altså jeg bor ret billigt. Jeg giver sådan cirka 4.000 kroner for husleje. Og det gjorde jeg også, hvor jeg boede før, i en lejlighed, som min far ejede, hvilket gør, at huslejen selvfølgelig var så billig, som den kunne være, uden at min far selvfølgelig mistede penge på det. Så det er jo selvfølgelig også en af grundene til, at jeg kunne spare lidt mere op og rejse lidt mere. Fordi for mig, der vil jeg hellere sådan have en masse fede oplevelser, end jeg vil have sådan dyre ting. Det er jo forskelligt fra person til person. Selvfølgelig har jeg også shoppet en del på de her ture, men så har jeg købt sådan kunstnerartikler og sådan noget, og fået madoplevelser i stedet for. Så det er sådan, jeg har prioriteret mine penge, at jeg prøver ligesom så vidt muligt at købe ting i genbrug. Også fordi jeg kan godt lide det. Jeg elsker at købe ting i genbrug. Jeg synes, det er mega billigt, og jeg synes, man finder en masse nice og unikke ting. Blandt andet har jeg fundet de her bukser. Man kan overhovedet ikke se det. Nej, det kan man overhovedet ikke se. De her bukser har jeg næsten lige fundet i genbrug. Det er faktisk mit nyeste genbrugsfund, og dem købte jeg, eller min kæreste, han var faktisk så sød at købe dem til mig til 50 kroner. Så jeg synes altså virkelig, man kan finde nogle rigtig nice ting i genbrug. Redigerings-Louise her. Jeg sidder lige og lytter til min Q&A-video og kan høre, at jeg faktisk har glemt at sige nogle ret vigtige ting omkring det med at have råd til at rejse. Nogle andre vigtige ting er, at jeg også, mange af de ture, jeg har været i København, har jeg faktisk boet gratis ved en veninde. Så der har jeg jo sparet rigtig meget på hotel. Ofte så bor jeg også på hostels. Der havde jeg en rigtig grim oplevelse i Tyskland. Der havde jeg heldigvis nogle gode forældre, som gav mig penge til et lidt dyrere hotel, sådan at jeg kunne komme væk fra det hostel, fordi det var virkelig en forfærdelig oplevelse, som kunne have endt meget værre, end den gjorde. Og hvis man vil høre mere om den, så skriv en kommentar nedenfor, så skal jeg nok lave en lille storytime. Men jeg bruger ofte meget billigt og bestiller for eksempel til Bogforum, bestiller jeg hotel virkelig tidligt, sådan at jeg kan få det billigt, og så bor jeg også altid sammen med min rigtig gode veninde og medforfatter Mette Høbner. Så der sparer jeg altså lige halvdelen af hotelværelset. Og så når der er Fantasy Festival, bor jeg hjemme hos min mor, så der bor jeg altså også gratis. Og så har jeg sidste år faktisk også været i... Nej, det var ikke sidste år, det var i år. Anyways. Ja, så det er nogle af de sådan, steder, jeg sparer, og når jeg rejser, så sparer jeg rigtig meget på transport, blandt andet ved at gå rigtig meget rundt.
Og så har jeg også sparet ved mad. Altså jeg kan nogle gange sådan hoppe et måltid over, eller sådan købe mad i supermarkeder og droppe sådan hotelmorgenmad, altså hvis man skal betale for det. Så det er altså nogle af de måder, jeg sparer på, sådan at jeg kan komme ud og rejse noget mere. Ja, så det håber jeg var nogle tips, I kunne bruge. Og jeg ved godt, det er selvfølgelig ikke alle, der har familie eller venner, der lige bor rundt omkring, som man kan sove hos. Men derfor kan man i hvert fald måske prøve at finde nogle lidt billigere steder at bo. Selvfølgelig skal de stadigvæk være gode og ordentlige. Men gå lidt på kompromis med det. Og gå på lidt kompromis med at spise ude hele tiden, så kan man vælge nogle bestemte ting, man gerne vil prøve at smage der, hvor man er. Det var i hvert fald det mig og min mor, vi gjorde i London, hvor vi blandt andet var ude og få high tea, afternoon tea. Og det var faktisk på sådan en dobbeltdækkerbus, og så var vi også ude og få Sunday roast, og det var altså nogle af de ting, som vi havde på vores madbucket list, som vi så kompenserede ved at få med andre måltider sådan fra supermarkeder og sådan noget. Så det var bare lige sådan en indskydelse herfra. Okay, så er der en, der skriver her, hvem er din ærkefjende? Jeg tror ikke, jeg har sådan ærkefjender. Altså, der er der nogen, altså sådan, jeg tror ærkefjenden, det er sådan lidt et barnligt udtryk for ens konkurrenter. Som man på en måde både er misundelig på, men også ser ret meget op til. Og det er da klart, at jeg har en masse personer, som jeg ser som sådan, hvad kan man sige, nogen man følges med inden for de mål, man har. Og så kan man godt nogle gange få sådan lidt en øvfølelse, når at de rykker hurtigere, end man selv gør. Men jeg prøver ligesom at vende den øvfølelse til, okay, hvis de kan, så kan jeg også. Eller når de gør det, så skal jeg satme også i gang og få gjort de her ting, som jeg gerne vil. Så jeg tror ikke, jeg sådan har en ærkefjende. Det er ikke, fordi jeg ikke vil være ærlig, men jeg sidder lige og tænker, sådan, har jeg en eller anden person, hvor jeg bare tænker, dig ønsker jeg ikke noget godt i livet. Fordi det er det, jeg sådan føler, at en ærkefjende er. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Men jeg har helt sikkert en masse mennesker, hvor jeg tænker, hold da op, hvor er du produktiv. Altså, hvordan kan du det? Og gid det var mig. Og det giver mig sådan en god motivation, synes jeg, at jeg ligesom ser, for eksempel Sofie Riis Endal, synes jeg er den vildeste person i verden. Altså, hun er meget yngre end mig, har skrevet og udgivet meget flere bøger, og er på sådan noget talent forløb, og har været i New York, og hun kan skrive musicals og bøger og alt sådan noget, samtidig med, at hun studerer. Det synes jeg er pisse sejt og mega fedt. Jeg ved også godt, at det aldrig bliver mig, og at jeg skulle være startet længe før, så fordi at hun er, nogen af 20 og langt foran. Men jeg synes faktisk bare, at det er mega sejt og mega fedt, og det motiverer også mig til at sige, okay, men hvis hun kan finde tid i hverdagen til at skrive, samtidig med, at hun har et studie, så kan jeg også godt finde tid, samtidig med, at jeg har et fuldtidsjob, og det har jeg faktisk sådan lært af og prøvet at implementere i mit eget liv. Så det er i hvert fald sådan en god måde, man kan vende sådan en følelse af misundelse til sådan en god motivation. Fordi helt sikkert alle mennesker føler sig misundelige en gang imellem. Det er bare lige det der med at bruge det til noget godt. Så er der en, der spørger, hvad gør man med kreativ eller skriveblokering? Det har jeg haft begge dele. Altså jeg har både haft sådan skriveblokade, og jeg har også haft sådan kreativ blokade, hvor jeg bare ikke følte, at noget af det, jeg tegnede, gav mig noget glæde. Altså det er tit, hvis jeg producerer noget til andre mennesker, eller for andre mennesker. Altså det kan bare være, at jeg laver tegninger til sociale medier, eller jeg laver til YouTube, eller klistermærker til min webshop, eller jeg skriver noget, som andre skal læse. For eksempel min redaktør, eller min skrivegruppe, eller et skrivekursus. Så kan jeg godt få den her sådan følelse af, at det er noget arbejde, og jeg faktisk ikke bliver glad af det. Og der gør jeg egentlig det, jeg prøver at finde tilbage til roden. Altså dengang man bare gjorde det for sig selv, og gjorde det, fordi man godt kunne lide det. Og så sige, nu tegner jeg bare. Jeg filmer det ikke, jeg tager ikke billeder af det. Det skal ikke lave, altså ligne noget. Nu tegner jeg bare et eller andet. Nu prøver jeg lige at kigge rundt efter min skitsebog, den er her. Men det har jeg faktisk næsten lige gjort i min skitsebog, hvor jeg bare
Jeg fandt en creator på TikTok. Jeg skal nok prøve at finde hendes tag, eller hvad man siger, hendes navn inde på TikTok. Og så fulgte jeg bare nogle af hendes tutorials og lavede det her. Jeg synes faktisk selv, det blev mega flot, og jeg fik bare sådan en dejlig ro og glæde inde i maven. Jeg lavede også de her, sådan, hvor jeg bare tegner løs ud fra, hvad jeg lige har lyst til. Og her har jeg tegnet sådan noget fra min dag. Og det kan jeg i hvert fald helt klart anbefale, at man bare tegner det, man lige har lyst til. Også her sad jeg bare arbejdet og legede, indtil at jeg sådan var tilfreds. Og så kan det være, at jeg alligevel poster det på sociale medier. Og det samme med at skrive, altså sådan, stil så få krav til dig selv som muligt, når du skal i gang igen. Og så sig, altså en anden ting, jeg også har lært fra James Clears Atomic Habits bog, man kan lytte til den og læse den, hvis man vil det. Den er rigtig god. Det er at friste dig selv, altså læg tingene frem, stil computer frem eller notesbog frem et sted, hvor du ved, du kommer til at møde det hver dag. Så f.eks. på spisebordet eller skrivebordet eller på din seng, eller hvor det nu lige er. Og så bare læg det frem, fordi jeg synes faktisk også, at man bliver tiltrukket af det, så får man lyst til at arbejde med det og lege med det. Og så virkelig bare stille så få krav til dig selv som muligt. Det er kun for dig selv, det er kun dig, der skal se det. Og så synes jeg faktisk, at man får den her kreativitet frem igen. Og så skriver Anna, jeg savner dig, og jeg savner også dig, Anna. Jeg håber, at vi snart ses til alle bogmesserne, og jeg ved, at vi ses til næste sommerhustur. Og så er der en, der spørger, hvem er du, hvis du ikke var kunstner? Så tror jeg måske, hvis jeg ikke var kunstner, altså ikke sådan tegnet og skrev, så tror jeg, at jeg havde forfulgt min drøm om at blive Danmarks bedste saxofonist. Altså jeg var virkelig sådan en type, eller er sådan en type, der drømmer så stort som muligt. Der var også en gang, hvor jeg gerne ville være den næste Morten Spiegelhauer, eller den næste Uda Terkelsen. Så jeg tror, jeg var gået sådan journalistisk, eller musikalsk. Selvom det selvfølgelig stadigvæk er i samme boldgade med at tegne og skrive og sådan noget, så er det helt klart den vej, jeg var gået. Og så kan det være, at jeg var flyttet til New York faktisk. Det har jeg drømt om, siden jeg ligesom boede der første gang, men den drøm er ligesom faldet lidt mere i baggrunden efterhånden, som jeg sådan måske har haft andre interesser, der har fyldt mere. Altså jeg tror også, at jeg kunne have haft lyst til at forfølge min drøm om at blive forsker lidt mere. Jeg har jo læst religionsvidenskab og forsket rigtig meget i ekstreme religioner, blandt andet Jehovas vidner og mormoner og Scientology. Så tror jeg faktisk, at jeg havde forfulgt den drøm noget mere. Den er der stadigvæk, men ikke i samme grad. Så det er også derfor, at sådan, den er blevet lidt mere ligegyldig på en måde. Ja, så havde jeg i hvert fald gjort det. Og så er der en, der spørger, hvad gør du, hvis du tvivler på dig selv? Altså jeg kan helt klart få dage, hvor jeg tænker, altså lidt i tråd med det her med ærkefjender og konkurrenter og sådan noget, hvor jeg tænker, jamen, der er jo allerede nogen, der har lavet klistermærker før. Der er allerede nogen, der har skrevet bøger før. Der er allerede nogen, der har fået succes før mig. Der er allerede nogen, der har gjort alle de her ting før mig. Så hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor er der nogen, der har lyst til at se mig gøre det samme? Hvad er det altså sådan, hvorfor skulle man have lyst til at følge mig? Og så videre. Hvad er det, der gør mig anderledes, siden at man skulle det? Det ligner, at jeg ikke har noget tøj på det her faktisk. Men jeg tror, at så er det meget det der med at finde tilbage til roden af, hvorfor man gør det, og så sige, at jeg gør det ikke for følgerne, jeg gør det ikke for salg og omtale og læser og så videre. Jeg gør det jo, fordi jeg har lyst til at gøre det. Og så må jeg sige til mig selv, de dage, hvor jeg tvivler på mig selv, jeg skal ikke gøre det for at leve af det, jeg skal gøre det, fordi jeg har lyst til at gøre det. Og helt klart så tager jeg også fat i min omgangskreds, især min søster, og mine tætte veninder, og min kæreste, og mine forældre, og ligesom snakker med dem, og så kan det være, at jeg bare fokuserer på nogle andre ting lige i den periode. Og ja, ligesom stil færre krav til dig selv, tror jeg, når man sådan tvivler på sig selv, og så lav nogle små ting, du ved, du får en succesoplevelse af, altså sådan, lav et opslag, hvis det er det, eller del en lille tekst, eller
tegn en lille tegning, eller hvad det nu er, man laver. Og så opleve den der succesoplevelse af det. Og så bare husk på, at du gør det, fordi du synes, det er sjovt, og ikke for at få følgere, eller salg, eller opmærksomhed. Men det skal stadigvæk altid være, fordi man har lyst til at gøre det, fordi man synes, det er sjovt. Og så skriver Charlotte, nu må jeg godt out dig. Er du glad for at få business proposals fra 2 20-årige? Og det er fordi, at Charlotte og Atlas, som er nogle af mine rigtig gode venner, de har inviteret mig med i et mega spændende bogprojekt, hvor at de gerne vil have mig til at tegne til en bog, de er ved at skrive sammen. Og ja, jeg synes da altid, det er nice at få business proposals fra 20-årige, især 20-årige, der siger, at jeg er ved at dø, og har det ene ben i graven, fordi jeg er 30. Så tak for den. Men ja, ærligt, hvis der er nogen, der har nogle idéer eller samarbejder eller sådan noget, skriv til mig. Jeg synes altid, det er spændende at snakke om, og så kan vi altid finde ud af, om det passer sammen eller ej. Jeg er i hvert fald altid på udkig efter nye spændende projekter, selvom jeg har en masse af dem selv. Så synes jeg altid, det er sjovt at udfordre mig selv lidt. Og så er der en, der bare skriver, du er verdens bedste Louise. Tusind tak, og i lige måde Mulle. Det er Mulles bogblog, det tror jeg godt, jeg må sige. Jeg synes også, du er mega sød, og kæmpe tillykke med, at du skal udgive snart. Og så spørger en, hvor skal du holde jul henne? Og sidste år, der holdt jeg jul sammen med min far, og min faster, og min onkel, og min fætter, og min bedstemor og bedstefar, og min søster og min nevø. Og det var mega super hyggeligt. I år der skal jeg så holde jul med min mor og mine bedsteforældre. Og måske min søster og hendes kæreste og nevø igen. Og jeg ved ikke, om min kæreste også skal med. Sidste år holdt jeg faktisk 2 juleaftener. Jeg holdt også jul med min kæreste og hans familie. De holdt nemlig den 17. december. Det var ret sjovt at grinerne og prøve at sådan holde jul med nogle andre, der elsker. Jeg er sådan en person, der elsker jul, og jeg elsker traditioner, og jeg elsker, at det hele altid er, som det plejer. Men et par gange i livet, så er det også sjovt at prøve nogle anderledes juleaftener. Det har jeg faktisk prøvet 3 gange. Jeg har prøvet at holde jul i Thailand, jeg har prøvet at holde jul i New York, og så har jeg prøvet at holde jul sammen med min kæreste. Så det var mega sjovt. Og så er der en, der spørger, elsker du livet? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg kan godt mærke, at nogle gange så er jeg lidt for meget i fortiden eller fremtiden, men når jeg lige fanger mig selv i bare at være i nuet og stoppe op en gang imellem, så elsker jeg faktisk, hvor jeg er i mit liv lige nu. Selvom jeg har jo selvfølgelig masser af ambitioner og drømme stadigvæk og mål, og nogle gange kan man godt synes, det er lidt træls. For eksempel lige nu har jeg ikke noget fast arbejde, og jeg har lidt en dum økonomi. Jeg har ikke sådan nogen opsparing lige nu. Apropos, at jeg har rejst helt meget sidste år. Men jeg klarer den, og jeg har det godt, og jeg har en sød og dejlig kæreste, og jeg bor i et stort hus, og jeg har det her store kontor, og jeg har mulighed for at være kreativ og skrive og tegne. Så ja, lige nu, der nyder jeg faktisk livet og elsker livet. Så er der en, der spørger, kommer der flere bøger fra dig? Den har jeg lidt svaret på i starten. Måske kommer der snart en bog, måske tager det lang tid, måske. Jeg ved ikke, hvor det her samarbejde bærer hen, men jeg håber selvfølgelig, at det bliver til noget, og at den her bog bliver en succes, så jeg kan udgive en mere i serien, og en mere, og en mere, og en mere. Jeg har nemlig 7 idéer til kommende bøger i den her serie, så jeg håber jo mega meget, at den bliver en succes. Og så er der en, der spørger, hvad frygter du allermest? Jeg tror faktisk, det jeg frygter allermest er, at jeg ikke udnytter mit liv. Og så frygter jeg også helt vildt meget at dø gammel. Og med gammel mener jeg, at man sådan svinder helt hen. Nu arbejder jeg også til daglig på et demensplejehjem som afløser, og jeg kan godt mærke, sådan, det skræmmer mig lidt det der med, at man også kan blive så gammel, at man glemmer lidt sig selv, og man ikke, det der med, at man ingenting kan huske, eller ens krop står af, eller at man forsvinder lidt, faktisk. Det er jeg ret bange for.
Ja, og så det der med ikke at udnytte mit liv, og ikke udnytte hvert sekund. Jeg tror også, at det hænger lidt sammen med, at da jeg var 12 år gammel, så fandt jeg faktisk ud af, at jeg skulle have haft en tvilling. Men den her tvilling aborterede så spontant, da min mor hun var sådan noget 3-4 måneder henne. Og det er ikke fordi, at sådan... Jeg ved ikke om... Altså jeg har altid haft en eller anden mærkelig fornemmelse af, at jeg havde en tvilling. Og jeg har sådan googlet det senere hen, at det er sådan noget, der hedder Lone Twin Syndrome. Og det er faktisk også noget, jeg har tænkt mig at skrive om i den her serie for unge piger. Fordi i den her serie, der arbejder meget med sådan mig selv, og alle karaktererne har en eller anden side af mig selv i, som jeg undersøger. Og i en af bøgerne handler det om en pige, som har mistet en tvilling. Fordi der er noget, der hedder Lone Twin Syndrome, hvor man har sådan både en skyldfølelse over at være den, der overlevede, og samtidig en virkelig stor taknemmelighed. Så man der undersøger ligesom de her følelser, jeg har haft, siden jeg var 12 år gammel, hvor jeg fandt ud af det, og måske faktisk også lidt før det. Fordi selvom at det stadigvæk var, mens min mor var gravid og sådan noget, at det skete, så har jeg bare haft sådan en mærkelig følelse af, at der havde en tvilling. Og jeg læste faktisk på nettet om det her Lone Twin Syndrome, at det kan man faktisk godt have helt ned til 3 måneders graviditetsstadie. Så det er ikke sådan helt ved siden af, men det er noget, jeg undersøger i en af de her bind af serien. At man har lidt den her skyldfølelse af at være den, der overlevede, og samtidig have en eller anden følelse af, så skal man virkelig også leve livet og udnytte det nu, hvor man har fået det. Og man skal samtidig passe mega meget på sit liv. Så jeg tror, det er sådan noget, jeg også frygter, at jeg ikke får opnået alle mine mål og drømme. Og så spørger min søster: yndlingsjulefilm at se med din far versus film, du ser med din mor? Altså med min far, der ser jeg altid Bossen og Bumsen til jul. Og Die Hard, og jeg tror faktisk sidste år var første år, jeg sådan rigtig så Die Hard, eller det var for nogle år siden i hvert fald. Elsker dem, og ellers så ser vi også en, der hedder Mall Cop, som er med Kevin James, som er sådan lidt en spoof-film af Die Hard. Og med min mor, der ser jeg i hvert fald alene hjemmefilmene, og så ser vi bare alle de der Hallmark julefilm sammen med min mor, og det er pisseirriterende at se dem med min søster, fordi hun fortæller altid hele plottet, inden vi har sådan set mere end 5 minutter. Så stop lige med det, Pernille. Så er der en ret nemt spørgsmål: lys eller mørk pålægschokolade? Mørk. Så det næste spørgsmål er fra min søsters kæreste: hvor meget chokolade må man egentlig tage fra en fontæne? Og vi var ude at spise på et tidspunkt, hvor at min søsters kæreste så siger til mig: du kan da bare tage et glas og tage noget chokolade fra fontænen og tage med ned til bordet. Jeg havde ikke lige fanget, at det var en joke, så jeg gør det. Og jeg vil altså sige, at hvis det er en buffet, så er der jo ikke nogen, der kan sige, hvordan du skal spise fra buffeten, så længe det ikke er sådan uhygiejnisk for andre mennesker. Så jeg tænker sådan, du må jo tage alt det chokolade, du vil have. Og hvor meget man har samvittighed til, selvfølgelig. Så er der en, der spørger: hvad er din mest underlige oplevelse? Og det første, jeg kommer i tanke om, det er faktisk en gang, hvor jeg var ude at cykle. Jeg var på vej hjem. Jeg er sådan noget 100 meter væk fra mit hjem, og så er der en bil, der kører op på siden af mig, sådan virkelig tæt på. Jeg er sådan ret bange for at vælte, eller at der sker et eller andet, de kommer ned. Og så er der en dame, der rækker hånden ud af vinduet og klapper mig i numsen. Og så kører de videre og griner, og jeg var sådan: hvad skete der lige der? Det var så random og så mærkeligt, og sådan ret ubehageligt også. Men bare sådan ret underligt. Jeg ved ikke, om det var en challenge, eller hvad det var, men det var sygt underligt. Så er der en, der spørger: hvor mange sæt seje solbriller du ejer? Og der har jeg selvfølgelig taget mine solbriller med. Så jeg har de her brune solbriller. Så har jeg de her. Så har jeg de her røde solbriller. Sorte solbriller. Nummer 2 har jeg købt dem her, fordi min nevø, han kom til at kigge lidt for meget på de første, jeg havde. Og så har jeg de sidste, som faktisk er de seneste, jeg har købt, og som jeg er mega glad for, jeg har faktisk ikke brugt dem endnu. De her sådan hjertesolbriller, der sådan nærmest græder. Jeg synes, de er ret cool. Men det er alle de forskellige slags solbriller, jeg har, og må ikke der kommer nogle flere til min samling på et tidspunkt.
Så har jeg lige et spørgsmål mere, inden jeg tror, jeg skal faktisk tage ud af døren, og så må jeg lige filme det sidste bagefter. Kommer vi til at opleve kummefryseren og slænget i en af dine bøger? Og jeg samler tit idéer op sammen med venner og familie og sådan noget, når jeg lige snakker med folk, så pas på med at fortælle mig noget. Og jeg skal nok... jeg spørger altid, om jeg må sådan skrive det i en bog, hvis der er noget, jeg hører, som er virkelig sjovt. Men det var faktisk en eller anden idé, som vi fik hjemme med min søster og hendes kæreste. Med sådan en bande, der skulle hedde Kummefryseren, eller en, der hed Kummefryseren. Nu skal jeg tjekke lige, hvad den var. Okay, så det var noget med, at det var nogle hårde hvidevarer. Altså sådan, det er nogle hårde bananer, som laver hvidvask af penge og sådan noget, og så skulle hovedkarakteren hedde Kummefryseren. Det kan godt være, at jeg arbejder videre på den en eller anden dag, men det er ikke lige sådan den, der står først for. Det var faktisk det. Det var alt for min Q&A. Jeg håber, at I synes, det var mega hyggeligt, og hvis I har set med hele vejen til nu, så giv lige gerne den her video et like, og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, så I bliver notificeret om kommende videoer fra min side. Og ja, så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der har stillet spørgsmål, og vi ses jo bare igen i min næste video. Hej hej!